Godmorgen, så er jeg oppe igen. Ikke til sådan en udsigt her. Det kunne ikke være dårligt at bare pjæske rundt der. Sådan noget har jeg ikke prøvet. Men klokken er 10:09. Lad os bare komme op nu. Altså, jeg har været op 5-10 minutter. Jeg tænder ikke videokameraet så lige med det samme, når jeg vågner. Yes, for jeg skulle nok ikke. Jeg skulle nok ikke lave sådan noget video her lige om morgenen, jeg vågner. Men det gør jeg så. Nu har den låst på mit ansigt. Nu kan man ikke gøre så meget her. Men det er et fint, fint lille videokamera, når man går på gaden eller cykler. Det er fint nok. Jeg kan jo nærmest optage 13 timer video, hvis jeg havde et rigtig stort hukommelseskort. Hvis det er bare sådan en grå dag igen her. Gråt og overskyet. Men ikke sådan super koldt. Det bliver det først fra i morgen af. I morgen skulle det blive ned til frysepunktet. Næsten, så jeg vil bare tage mig et glas saft. Hvor jeg skulle tage mig sammen og læse en tegneserie senere i dag her. Eller bare en anden en, hvis jeg gider de krigshæfter. Så jeg fortsætter med at se Netflix. Lad os nu bare lave de der videoer her lidt kort også om morgenen nu. Der er ikke en grund til at lave sådan 10 minutters video. Men jeg er oppe igen og sådan noget. Jeg har ikke noget at lave i dag. Jeg kan ikke engang huske det. Onsdag i dag. Der er ikke så lang tid til fredag endnu. Fredag i overmorgen. Så kan jeg se, om vi kommer til en YouTube-film. Det gør der nok, men så kan jeg se, hvor meget der kommer. Værsgo. Men jeg vil bare fortsætte med at... Jeg vil fortsætte med at se Netflix. Jeg vil lige ræge min seng. Og tage en fleecejak på og sokker og sådan noget. Der er jo koldt, ja. Så jeg godt lige op 5-10 minutter tidligere end det her. Jeg gør det ikke lige nu, for mit vækkeur er sat tilbage. Ej, det kunne være fint, så lige kommer op 2:08 eller sådan noget. Altså hvis jeg kommer op 2:08 eller sådan noget lignende, så kan jeg faktisk godt være op fra klokken 8:30 i stedet for 9. Altså så vågner, står op lige med det samme, mit vækkeur ringer. 7:08. Så kan jeg, men jeg skal altså ikke op klokken 7 eller sådan noget der. Ikke som det lige er nu, har ikke noget at stoppe til. Det er fint nok det her. Nu vil jeg uploade den her. Kan I have en god dag også?